dejligt endelig at være her og komme i gang. Vi har vidst det her et års tid, så det er virkelig fantastisk at få ansigter på. Jeg hedder Silas, og jeg spiller Corny. Jeg hedder Martin, jeg spiller Edna. Vi starter alle sammen, altså samlet, så det er ikke sådan, vi øver en og en, det kommer efterhånden. Men jeg kan godt lide, at vi bliver smidt ind i det alle sammen, og sidder og læser lidt og bliver kendt med hinanden. Det er 6. juni, og det er på Landsdækkende Fjernsyn, og det er i bedste sendetid. Død og kridt, det er mit livs store chance, jeg skal så meget aflægge prøve. Tracy er en glad, energisk, lidt større pige, som er kæmpe stor fan af The Connie Collins Show. Connie Collins, han er tv-verden. Det er ham, der har det her tv-program, hvor alle danserne danser i, og hvor Tracy drømmer om at blive en del af. Jamen, jeg har fået The Baddie, skurken, og det glæder mig lidt, fordi jeg har altid fået lidt sådan hørt, at jeg skal være lidt nuttet, så jeg synes, det er lidt dejligt at få en lidt sådan baddie-rolle. Og det handler om en kvinde, som ikke skyer nogen som helst midler for at komme sig frem i verden, og hun er meget uspekuleret. Jeg skal spille Motormouth, og hun er en stærk kvinde. Hun er en stor kvinde, og hun er sådan en, man ikke lige... She's not a pushover, og jeg ved ikke, om man kan se, men det er så hende her i baggrunden. Så hun er heller ikke et lille fnuk, vel? Det er meget vildt at forestille sig i dag, går man rundt og drikker kaffe og skal læse det for første gang, og om 7 uger står vi i kostymer nede på scenen og synger og danser.